som jeg også synes, han spiller som en meget voksen spiller, den debutanten hos Viborg. Toren, Jonas Thorsen. Ja, jeg må sige, han har bestemt fået en godkendt debut her. Var det et forsøg fra Razak Pimpong. Første halvlejs målscorer. Gentager han løbe ind i banen og får sat en afslutning. Lidt skidt clearing der. Eller forsøg på det af Niklas Højlund. Vi bør bevare det, han netop sættes Razak Pimpong op. Pimpong. Ah. Stod Kasper Christensen rigtigt. Ja, pingpong. Prøv igen solo-turen og afslutning med højre benet. Det er tredje gang, vi ser ham have en rigtig god afslutning. Første gang endte det i et mål. Kampen senest indtil nu, så havde han på slutningen af første halvleg en rigtig god tur. Og det gør han så igen her. Pingpong kommer udenom Jeppe Brandrup. Og igen et eksempel på, altså Brandrup har ikke så godt fat i pingpong som...